Hej, jeg hedder Pernille Madsen, kommer fra Center for Livskvalitet, og jeg vil gerne fortælle dig noget om loven om tiltrækning. Jeg vil gerne fortælle dig, hvad loven om tiltrækning er. Loven om tiltrækning, det er en universel lov, som helt enkelt går ud på, at det du giver din opmærksomhed til, det får du mere af i dit liv, uanset om det er noget, du gerne vil have eller ej. Så hver gang du giver din opmærksomhed til noget, som du er glad for at have i dit liv, eller noget, du er taknemmelig over, eller noget, du ser frem til, noget, du glæder dig til, noget, du godt kunne tænke dig kunne blive på en bestemt måde, så er du i gang med at tiltrække mere af det ind i dit liv. Hver gang du gør det modsatte, hver gang du ærger dig over et eller andet, der er sket, eller du er frustreret over noget, der er sket, eller noget, der ikke er sket, eller hver gang du bekymrer dig om noget, som måske kommer til at ske i fremtiden, så er du faktisk desværre i gang med at tiltrække mere af det ind i dit liv. Så det er en rigtig god idé at være bevidst om, hvad du giver din opmærksomhed til. For det har altså meget mere indflydelse på, hvad du kommer til at opleve i dit liv, end de fleste er klar over, end de fleste af os har lært. Og du giver din opmærksomhed hver evig eneste gang, du for eksempel taler med nogen om et eller andet, eller hver gang du ser noget i fjernsynet, hver gang du læser noget i et magasin, i en avis eller i en bog, hver gang du står i kø op i Netto, eller hvor du nu handler ind, og i det hele taget hver eneste gang du gør et eller andet. Du giver faktisk også din opmærksomhed hver eneste gang du tænker på noget. Og det er jo noget, det vi gør. De fleste af os gør næsten hele tiden. Vi har en tilbøjelighed til at tro, at vores tanker de kommer helt automatisk, og vi ikke har noget indflydelse på dem. Og det er rigtigt nok, at en meget stor del af vores tanker, de kommer helt automatisk. Men vi har masser af mulighed for at styre vores tanker bevidst. Fordi hver gang vi er i gang med at tænke på et eller andet, som vi er bekymrede over, eller noget, som vi er kede af, så kan vi jo vælge bevidst at styre vores tanker i retning af, hvordan vi hellere vil have det skulle være i stedet for. Eller i retning af noget, som vi er glade for at have haft i vores liv, eller i retning af noget, som vi drømmer om. Det kræver lidt øvelse, hvis ikke man er vant til det. Men altså, hvis man gør det bevidst, og man gør det tilstrækkeligt mange gange, så bliver det nemmere og nemmere, ligesom med alt andet. Og jo mere man bevidst styrer sine tanker i retning af det, man hellere vil have, eller det, man gerne vil have, jo mere så bliver det faktisk sådan, at de tanker, der kommer automatisk, de også oftere og oftere går i retning af det, man gerne vil have mere af. Så jeg vil opfordre dig til, hvis du gerne vil have mere indflydelse på, hvad der sker i dit liv, og du kan få rigtig meget indflydelse på, hvad der sker i dit liv, så vær bevidst om, hvad du giver din opmærksomhed til. Vær bevidst om, hvad du tænker på det meste af tiden. Vær bevidst om, hvad du taler med andre om, og vær bevidst om, hvad du ellers giver din opmærksomhed til. Og så gå ind helt bevidst og styr det i retning af det, som du gerne vil have mere af i dit liv. For eksempel, når du pludselig opdager, at du er i gang med at tænke over et eller andet, så spørg dig selv, er det noget, jeg gerne vil have mere af i mit liv? Og hvis det ikke er, så styr dine tanker i en anden retning. Rigtig god fornøjelse med det.